9 verdensklasseryttere og 9 sejrsikre cykelsmil på podiet i Dublin. Der er fokus på Festina fra start. Favoritterne Alex Zülle og Richard Virenque drømmer søde sejrsdrømme, men i virkeligheden er deres livs mareridt begyndt et par dage tidligere. Få dage før turens start stopper toller en Festina-bil ved grænsen mellem Belgien og Frankrig. Det viser sig, at bilen er pakket med dopingpræparater. Bilens fører, Festina-massøren Willy Foot, bliver anholdt. Mens Willy Foot sidder i fængsel i Frankrig, forsøger resten af Festina-folkene at slippe udenom skandalen. Det plus gros souci aujourd'hui, c'est de penser au Tour de France, de préserver un groupe qui a préparé le Tour de France et donc cette équipe qui est venue pour gagner le Tour de France. Men da tourkaravanen igen får fransk landevej under cyklerne, får Festina-holdet for alvor sved på panden. Mens Bo Hamburger fejrer et af sin karrieres største øjeblikke, bliver Festinas sportsdirektør Bruno Roussel og holdets læge afhørt af det franske politi. Skandalen vokser, men rytterne insisterer på at køre cykelløb. Il y a beaucoup de choses qui sont fausses, beaucoup. Donc on essaye de tourner un feuilleton dramatique à notre égard. Pour d'autres informations, l'équipe Festina, il est hors de question qu'elle quitte le Tour de France. On est là venu pour le gagner, donc on va pas repartir comme ça. Nogle få dage senere må rytterne dog give op. Festina punkterer, da holdets sportsdirektør indrømmer dopingmisbruget. L'objectif était d'optimiser les performances sous strict contrôle médical afin d'éviter l'approvisionnement personnel sauvage des coureurs dans des conditions susceptibles de porter gravement atteinte à leur santé, comme ça a pu être le cas par le passé. Den tilståelse betyder, at tourledelsen kun kan gøre én ting. Jean-Marie Leblanc smider Festina ud af Tour de France. Mes décisions qui nous paraissaient indispensables et que nous espérons salutaires, et pour le Tour de France et pour le cyclisme. Et je remercie le public qui a été très très... qui nous a énormément soutenus et qui va encore nous soutenir. Et je donne rendez-vous à l'année prochaine. Selvom turledelsen i 1998 har smidt Festina ud af løbet, får rytterne ikke fred. Politiet graver videre, og et par dage senere kommer det hollandske storhold til VM i myndighedernes søgelys. En række af holdets ryttere bliver afhørt af politiet. Jeg snakker med mine venner fra TVM. De er ikke blevet tæsket eller noget, men de er blevet undersøgt i, undskyld at sige det, hovedet og røven. Det er lidt under ens værdighed, er det? Dagen efter er tv-seere verden over vidne til total kaos. Rytterne parkerer cyklerne og nægter at køre så meget som en meter. Bon, on est révolté parce que je crois qu'on nous traite comme du bétail et je crois que c'est pas juste. On a le droit à avoir un peu plus de respect. Bon, j'espère que pour une fois, il y aura une certaine solidarité entre les coureurs. Die letzten gestern Pressekonferenz oder die letzten Tage lief ja nur noch um ein Thema, nicht mehr um den Sport. Und das natürlich alle Fahrer sind, manche wollen weiterfahren, aber dass das dann aufhört, dass die Journalisten nur noch über Doping reden und nicht mehr über den Sport und manche wollen gar nicht mehr weiterfahren. Men Jean-Marie Leblanc overtaler rytterne til at fortsætte, og feltet får fart i pedalerne igen. Dopingskandalens ufrivillige startskud, Festina-massøren Willy Foot, bliver løsladt af det franske politi. Både han og sportsdirektør Bruno Roussel har indrømmet misbruget, og nu følger flere af Festina-rytterne efter. Ich bin auf der Dopingliste, also das heißt, es ist verboten. Ja, ja, das weiß ich. Darum sage ich, das ist, ich habe einen Fehler gemacht. Armin, depuis combien de temps prenez-vous le PO? Depuis 2 ans. Dopingskyggerne nu lagt sig tungt på turen, og det bliver for meget for de to spanske hold, Banesto og Onse, der forlader løbet. Men der stopper turens trængsler ikke. For anden gang på få dage nægter det stærkt medtagende felt at køre på cykel, og Bjarne Riis forhandler med Jean-Marie Leblanc om løbets videre skæbne. Vi har sagt, hvis de gennemrører det hele igen, og hvis de behandler os som dyr, jamen så er turen uden også i morgen. Tid er i øjeblikket på hoteller. Hvad er din kommentar til det? Jamen altså, det kan vi godt acceptere, men de skal lade os være fred. Og de har sagt, de er der, og de vil ved nogle enkelte rytter stille nogle ganske uskadelige spørgsmål. Og det synes jeg,
hvis vi finder os i det, så er det okay. Nous avons fait notre possible pour obtenir des autorités de police que ces auditions se fassent avec un maximum de dignité pour des athlètes qui ont déjà couru 18 jours, qui sont fatigués et qui sont énervés. Løbets 18. etape slutter i Schweiz, og det benytter TVM-rytterne til at stå af. Holdet er simpelthen bange for det franske politi og deres metoder. Samtidig er Bo Hamburgers franske casinomandskab kommet under lup. Holdet råder over feltets bjergkonge, Rodolfo Masi. Men italienerens prikkede bjergtrøje bliver hurtigt byttet ud med blå blink, da myndighederne finder dopingstoffer på hans hotelværelse. Jean-Marie Blanc var inde og spørge, om vi ikke for løbets skyld vil fortsætte til Paris. Prøver at indbyde os en lille smule moral. Det er selvfølgelig svært, når vores ven Masi sidder i Garde Vue. Hele situationen er ikke rigtig sportslig mere, og for mig er Tour de France slut. Om jeg så kommer til Paris fysisk, det er så en anden sag. Verdens største og hårdeste etapeløb kæmper sig til mål i Paris, men det bliver med alvorlige ridser i cykellakken. Det, der skulle have været et tohjulet triumftog, blev i stedet til det sorteste kapitel i cykelløbets historie. Idrætsverdens største dopingskandale var nu tohjulet og ikke tobenet.